Sommerfesten. Og jeg vil godt sige lidt om starten på det her. Det er faktisk Lars' Nej, der kom og synes, vi skulle lave en støttefest. Og så har han samlet en hel flok musikere her, der godt vil underholde os. Og så har Else og os i bestyrelsen lavet noget mad til jer. Og så håber vi, det bliver en rigtig god aften. Og støttefesten, den er støttefest og støttefest, men det er noget opbakning til forsamlingshuset. Og der er ikke noget vedtaget endnu om, at det skal sælges. Den 4. her i næste måned er der et møde med de andre fem huse, som er ejet af kommunen, hvor vi har en drøftelse med politikerne og os andre imellem, om hvordan det skal foregå videre frem. Så vi håber det bedste og frygter det værste. Og så vil jeg gerne håbe, I får en rigtig god aften. Fordi vi støtter op om det. Blandt andet som bruger af forsamlingshuset, så støtter jeg jo op om, at vi skal bevare det, og vi er meget kede af det. Både vi er blevet, at det er blevet lagt ud på nu, sådan, så vi ikke ved, om vi er købt eller solgt her i Vigehuset og omegnen. Hvad er dine forventninger til jer? Jamen, jeg har da forventninger til både det politiske og de får set, hvor flot opbakning der er til. Altså, det er mest derfor, jeg også er kommet, men også fordi jeg støtter det, fordi vi bruger det både som til fester og til teater og de ting. Så du har benyttet det meget gennem tiden? Ja, jeg har været medlem i mange år af forsamlingshuset. Ja, faktisk. Vi var til støttefester for 30 år siden, næsten 30 år siden, da forsamlingshuset blev lavet. Og vi har brugt det i alle 30 år. Okay. Så det vil være meget ærgerligt, hvis ikke vi kan blive med. Skønt. Og der er meget liv og glade. Det er dejligt. Og det har du tænkt på? Det har jeg. Nej, undskyld. Det er rigtigt, men det var jo lige lidt, for det er nu at forretten, dem bliver serveret. Nå, så du kommer ind og siger det igen? Jeg kommer ind og siger det igen. Nej, det er professionelt. Ja. Godt, tak og velkommen. Tak. Nu må Lars også spille.